Denne video er en optagelse af, eller rettere en demonstration af, hvordan Polar RS400 uret det kan betjenes. Og det første vi skal se på, det er, hvordan man lagrer pulsdata. Hvis jeg for eksempel skal ud og løbe en tur og gerne vil lagre noget pulsdata, så kan jeg starte herude i det vi kan kalde urets startposition, hvor man altså kan se klokken. Det første jeg skal gøre, det er så at trykke en gang på den store røde knap, I kan se her nederst. Hvis jeg trykker en gang, så vil I kunne se, at så fremt man har et pulsbælte på, og det har jeg, så starter der et lille hjerte ude i venstre side af uret, som langsomt blinker. I kan nu se, at jeg har en puls på 69, stigende til 70. Lige nu lagrer uret ikke pulsdata. Det viser udelukkende, hvad min puls er. Hvis jeg ønsker, at det skal lagre pulsdata, så trykker jeg en gang til på den røde. Nu vil I så lige om lidt kunne se, at uret det starter med at tælle sekunder. Det er sket nu, hvilket også indikerer, at uret faktisk lagrer pulsdata lige nu. Nu prøver vi at lade den lagre noget pulsdata i cirka 20 sekunder, og når det så er sket, så vil jeg trykke en gang ude på den venstre nederste knap. Det prøver vi stille og roligt at gøre nu. Jeg skal lige sige, at jeg skal betjene uret med en knaps eller en hånd, så det kan ryste lidt. Nu prøver jeg at trykke en gang ud til venstre herover. Og nu kan I så se, at nu stoppede uret med at tælle sekunder, men man kan stadigvæk se, hvilken pulsværdi jeg har. Men uret lagrer altså ikke længere information. Hvis jeg trykker en gang til ude i venstre side, og det er lidt svært, når jeg skal gøre det med en hånd her, sådan der, så kan man se, at nu forsvandt også information med pulsdata, og jeg er nu tilbage i det, vi kan kalde urets startposition, hvor jeg kan se klokken. Ja, nu har vi altså lagret en fil med noget pulsdata. Den fil vil jeg nu gerne finde, og det gør jeg så ved at gå herover i højre side af uret, enten på den nederste eller øverste, det er lige meget. Men her anvender jeg den øverste, og jeg prøver at trykke en gang. Ja, det skal lige sådan der. Så kommer jeg nu ind i noget, der hedder File, som man måske kan se består af sådan et kartotek-ikon. Nu kan jeg se, at der kommer lidt sol ind fra vinduet, så nu bliver det lidt svært at se. Men vi prøver at fortsætte. Ja, der kommer ret meget sol ind nu, så nu bliver det faktisk ret svært at se. Jeg prøver lige at se, om jeg kan flytte uret over, hvor der er lidt skygge, så det er lidt lettere at se. Ja, vi prøver her. Jeg står altså nu inde i File, og det er herinde, vi kan genfinde den fil, som jeg før havde optaget. Så nu prøver jeg at gå herned og trykker en gang på den store røde knap, som også er OK. Så vi kan se, så kommer jeg ind her, og der er noget, der hedder Exercise Log, som man måske svært kan læse. Og hvis jeg trykker ind på Exercise Log, så kommer jeg ind på den fil, som jeg har optaget. I kan se her, at filen er optaget den 28.09.2010, og hvis jeg trykker en gang til, så kan I se, at den har en længde på 26 sekunder. Og hvis jeg trykker en gang til, så kan jeg nu se her, at der er lidt forskellige data på den pulsfil, jeg har optaget. Så nu er vi altså inde i og kan se filen. Men herinde i filkartoteket kan vi udelukkende se filen. Vi kan ikke overføre den fra uret til en computer. For at kunne det, så skal vi ud af File. Så jeg trykker en gang over i venstre side, og en gang mere, og en gang mere, og en gang mere. Så er vi ude i File nu, og så kan jeg herovre på højre side bladre videre til, nu skal jeg lige gøre det lidt tydeligt her med kameraet, så man kan se det. Ja, vi prøver her. Hvis jeg bladrer en gang til, så er jeg nu inde i det, der hedder Connect, som man måske svagt kan se på optagelsen, består af en infrarød sending til en PC. Hvis jeg trykker en gang hernede på den store røde, så går jeg ind i Connect, og så vil den sådan set starte med at overføre data til PC'en. Men det vil jeg ikke gøre nu, fordi det er på en selvstændig videooptagelse. Jeg går ud af Connect her, og så vil jeg lige demonstrere ganske kort, hvordan man kan slette de filer, som jeg har optaget. Så nu går jeg altså tilbage ind i File, som er her. Jeg klikker en gang på OK. Og så kan I se, nu er der en lille pil ud fra Exercise Log. Jeg håber, det kan ses. Så bladrer jeg nedad.
med den her ude i højre side, indtil jeg kommer til der, så mener jeg, der står delete. Ja, jeg håber også, det kan ses på optagelsen. Der står altså delete her. Så trykker jeg en gang på OK. Så får jeg valget imellem, om jeg vil slette en øvelse, eller exercise, som der står, eller all exercise. Jeg vælger så i det her tilfælde, bare for at demonstrere det, at slette all exercise. Så bliver jeg spurgt om jeg er sikker, og det trykker jeg ja til. Så har den slettet alle filer, og jeg trykker så bare stop, indtil at jeg er ude i urets startposition, hvor jeg kan se klokken. Det er sådan set de mest basale funktioner, som vi skal kende til for at kunne lagre informationer og overføre det. Og på en anden video vil jeg så demonstrere, hvordan man faktisk overfører data fra uret til en PC. Denne video stopper nu.